er på Handelsskolen i Ishøj, hvor der i øjeblikket er fuld gang i eksamenerne. Desværre er der dog ikke så mange unge med en indvandrerbaggrund, der får en studentereksamen. Handelsskolen har derfor som det eneste sted i landet lavet et indslusningsforløb kaldet GI, specielt for denne gruppe af unge. Forløbet tager et år og giver adgang til alle de fire gymnasielle uddannelser, man kan tage her i hele landet. Og det er det, som denne udsendelse handler om, og min kollega Henriette Sag står nede på eksamensgangen. Og Henriette, hvad sker der nede på eksamensgangen? Ja, men her på gangen, der oser der simpelthen af nervøsitet. Her er, for at sige det mildt, eksamensfeber. Og lige ved siden af mig, der har jeg Rasmus. Og Rasmus, hvis du kommer herover til mig, så kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvor nervøs er man, når man skal op til den teoretiske del af idræt, som du skal op til nu? Jo, men jeg er selvfølgelig meget mere nervøs, end da jeg skulle op til selve det praktiske. Det er en del lettere. Nu går vi ind og trækker et nummer, og så kan jeg trække alt fra et par gode ting til hammeren dårlige ting. Så lige nu der er der nerver i hvert fald. Hvad er det for nogle ting, man kan komme op til? Fordi idræt, det er jo et lidt specielt fag at komme op i gymnasiet, men jeg ved godt, at det er blevet et fag, som faktisk er blevet meget almindeligt. Men hvordan kan man lave teori ud af det? Jamen, det er sådan nogle, vi går tæt på ting, som noget omkring knoglebygning, omkring led, omkring muskler. Og hvordan du kommer i bedre form, og det kan være alt inden for selve kroppen især. Ellers er der ikke det helt store. Og det, der jo er lidt specielt, det er, at når man går på handelsskolen, så regner mange af os med, at det er et sted, hvor man sidder stille og arbejder med computer og med kontorarbejde og sådan noget. Men I har altså idræt, og I har været ude her i formiddag også og arbejde med den praktiske udfoldelse af idræt. Hvad lavede du der? Jamen altså, vi starter med et opvarmningsprogram, der skal være 20 minutter, hvor man skal hele kroppen igennem. Og så kommer vi ind i en grundtræning, som er et cirkelprogram. Sådan noget med, at man skal have pulsen op og køre og sådan noget. Så skal vi have styrketræning, og det tager også en 20 minutters tid. Og så slutter vi af med det praktiske ud på selve fodboldbanen, hvor vi skal vise nogle tekniske færdigheder og sådan. Og det så kommer til at føre til her, når du har været op til den teoretiske eksamen, du er den, der skal allersidst op i dag. Men når du har været det, så slår man så karaktererne sammen, altså den praktiske og den teoretiske karakter. Så det bliver lidt spændende at se, hvad du så får. Det vil sige, at det bliver en samlet karakter. Ja, det er det. Men jeg skal... Men Rasmus, jeg bliver jo stående her på gangen i løbet af dagen i dag, og så vil jeg fange, jeg når så ikke at fange dig, men jeg fanger nogle af dine kammerater, når de kommer ud og hører, hvordan det er gået. Så foreløbig så vil jeg sige held og lykke til dig, og også med, at du bliver færdig med din 3-årige gymnasiale uddannelse. Held og lykke. Tusind tak. Ja, og herfra der skal vi videre, vi skal faktisk se en film, fordi her på skolen, eller på handelsskolen, den gymnasiale uddannelse, der har man også medie, og der er et par drenge, som hedder Ötzam og Michael, som har lavet en film, der hedder Uro i forstederne. Den handler om at være ung, og vi skal se, hvordan de gør sig klar om morgenen. Værsgo til filmen. Absolut ikke have det. Sådan som landet lå, var der intet andet at gøre. De må forestille dem vort kvarter herude. Velordnet. Hvor veje, huse, børn, hunde, hvor butikker, hvor myndigheder. Ypperligt. Vi var stolte af at bo hos os. Vi vidste naturligvis, at andre mennesker, andre steder, boede på en anden måde. Det brød vi os ikke om at tænke på. Hvad skulle vi det for? Andre mennesker kunne ikke lære os noget om at bo.
morgen gik vi mænd hjemmefra til vores arbejde. Undervejs i toget kom vi gennem andre kvarterer. Rædselsfulde kvarterer, hvis de vil høre min mening. Hjem gik vores koner, børn og hunde. Men slet ikke på den måde, vi så det, mens vi kørte ind til vores arbejde. Koner hang ikke ud af vinduerne, og vores børn råbte ikke sådan op. Selv vores hunde gød på en anden måde. Det var frygteligt for os, at vores tog hver dag skulle gennem de kvarterer. Men vi var nødt til det for at komme ind til byen, hvor vi tjente vores penge. Det var sådan en morgen på vejen til byen, at vi opdagede, at han var med. Lone Holt, du er uddannelsesleder her på Handelsskolen i Ishøj. Og det indslag, vi lige har set, hvad er det? Det er en produktion, som to af vores elever har lavet i faget mediekundskab. Og det skal jo sådan vise lidt, at Handelsskolen er meget boglig, men den har også indimellem lidt kreative fag. Og det var så noget, som de lavede i gymnasieafdelingen, så at sige? Ja, det er på Handelsskolens HHX-afdeling, gymnasieafdeling, hvor man kan vælge mediekundskab, og så i det fag også lave sådan en lille produktion. Men det her, det handler jo om GI, og I har jeres første hold i GI fra august. Hvad er det for noget? GI er et indslusningsforløb, specielt for tosproget, som har til formål at bringe flere tosproget i gymnasiet. Fordi der er færre tosproget, der får en studentereksamen i forhold til befolkningstallet end danske unge. Og det vil vi meget gerne være med til at rette op på, sådan at rigtig mange unge indvandrere kan få en studentereksamen. Hvorfor skal der gøres noget særligt for indvandrerne? Jamen, samfundet har brug for det. Samfundet har brug for, at indvandrerne får en bedre, højere uddannelse. Og indvandrerne har også selv brug for at kunne klare sig bedre i det danske samfund. Ja. Det er sådan de helt elementære bagtanker. Tak skal du have. Vi skal se, hvordan det går nede på eksamensgangen, om der sker noget. Henriette? Ja. Jeg står lige her og bukker ned, men jeg skal have fat i Daniel, hvis du vil komme herhen, fordi Daniel, han har været til eksamen for lidt siden, og han kom rigtig glad ud, så vi skal lige høre. Daniel, hvordan gik det så? Ja, jeg gik jo meget godt. Jeg fik en flot titel, så det var fint. Og hvordan hang det så sammen? Hvad fik du i den praktiske del, og hvad fik du så i den teoretiske del? Jamen, jeg fik et nital i den praktiske, og et tital ind i den teoretiske, og så blev det så et tital, så det er jeg tilfreds med. Det er rigtig flot. Hvad kom du så op i? Jamen, jeg kom op i noget, der hedder fibersammensætning, altså i musklerne, og hvad de er afhængige af, og noget omkring sarkomelængde der og sådan lidt. Så det var fint nok for mig. Altså, det havde jeg læst på, så det var fint. Hvad med nervøsiteten? Nu var der jo næver på. Jeg sad her lidt sammen med dig, inden du skulle ind, og du sad her ved siden af på pinebænken, som vi kaldte det. Sådan, kunne du slappe af, når du først kom ind? Ja, det synes jeg. Det var forholdsvis meget at tale. Altså, hverken sensor eller min lærer sagde særlig meget, så det var fint nok. Og jeg følte, det gik godt, så det kort og langt der, det var sgu fint nok. Og jeg var tilfreds med min karakter, så... Det er det vigtigste. Du er tilfreds. Kom du også op i noget af det, som du egentlig ønskede at komme op i? Ja, det var fint nok for mig at komme op i fibersammensætning. Det vidste jeg lidt om, ikke? Og det er altid rart at snakke om noget, man ved om, ikke? Nu, når du har overstået eksamenerne, I bliver jo snart færdige. Det er snart sommerferie. Men har du overvejet, hvad du så skal bruge den her uddannelse til, når du er færdig her? Det er jo tre lange år, som du har gået her på handelsskolen. Hvad har du tænkt dig? Ja, egentlig har jeg ikke overvejet noget sådan særligt. Altså, nu går jeg på den fodboldlinje, så man kan da håbe på, at jeg bliver fodboldspiller, men ellers så ved jeg det ikke. Jeg skal måske militæret, men det ved jeg ikke. Så du har ikke tænkt dig, altså, fordi formålet med den her uddannelse er jo i virkeligheden at gå videre til videregående uddannelse eller mellem? Nu går vi i en idrætsklasse, ikke? Og det er ikke koncentreret så meget om fodbold, så formålet er også for os, og samtidig med at have en uddannelse, så kunne spille fodbold, ikke? Så det er egentlig formålet. Så der er måske en professionel fodboldspiller gemt i dig, eller hvad? Ja, det skal jeg ikke, men det kunne man håbe. Jamen i hvert fald tillykke med den flotte karakter, som blev 10. Og held og lykke med fremtiden. Godt. Vi skal videre i programmet. Vi stiller om til næste indslag, som vi er klar med nu. Lone Holt, indholdet i det gymnasiale indslusningsforløb GI. Kan du fortælle lidt om det? Ja, der er en meget stærk fagligt indhold, som skal gøre eleverne klar til fagligt at møde gymnasiet.
Og så er der også en sproglig dimension, sådan lagt hen over det hele, at man skal blive meget bred i sin sproglighed, så at sige lidt akademisk, at man skal rette sig ind mod et gymnasialt forløb. Så det er de to ben, som GI går på, at man skal få et meget dybt og bredt ordforråd, og så også blive rigtig dygtig faglig. Det vil altså sige, at altså det sproglige er sat meget i fokus. Ja, det er det, fordi sprog, altså der er mange indvandrere, som klarer sig udmærket i dagligdagen i, sådan man kan sige, almindelige job, men hvis man skal ind i gymnasiet, så skal man have et dybere sprog. Ja, tak skal du have. Vi skal se, hvad der videre sker i vores lille elevproduktion her. Ja. Jeg må sige, vi tog det pænt. Vi lå selvfølgelig, som om han slet ikke var til stede. Endelig var han slet ikke påtrængende, kun ved sin tilstedeværelse. Han sad stille og spiste en sneakers hen i et hjørne. I K's hjørne. K satte sig så i F's hjørne, og F satte sig ikke på P's plads. På den måde kom der uorden i hele toget. Allerede det burde have været sin advarsel. Lad mig prøve at beskrive ham for dem. Det falder mig svært, for jeg er ikke kunstner, men forretningsmand. Først må jeg sige, at han havde et meget stort ansigt. Sådan mørkt, med kraftige læber og store kæbemuskler, som spillede, mens han sad og spiste sin sneakers. Som om han sad og tykkede på et eller andet. Det burde vi have tænkt os over i tide. Goddag. Jeg vil gerne byde jer velkommen til årets sidste forsamlingsmøde. Tak. Tak fordi I kom. Mm-hmm. Punkterne på dagsordenen er den nye legeplads, integration af de nye svenskere. Musik er ikke tilladt efter kl. 20, og de nye hømme-hømme-stativer skal vi også nå på vores dagsorden. Men lad os først lige lægge ud med en pause med kaffe og kage. Hvad fanden laver den egentlig her? Det ved jeg ikke. Det er ikke bare det. Det er de kæmpe flodhestekæmper, jeg har. Det er jo tydeligt at se, hvor han er fra. Det er også bare en del af verden, mener jeg. Altså, det må den være. Der må handles. Vi holdt øje med ham til en vis grad, men til sidst kunne vi ikke holde det ud mere, så vi flyttede alle sammen ind i et hus. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvilket det var, for de er alle sammen fuldstændig ens. Men selv ikke da fik vi sovet noget videre, og vi lå alle sammen og var bange for, at vagtposterne var faldet i søvn. Efterhånden var situationen fuldstændig uholdbar. Det kunne ikke fortsætte på den måde, var vi enige om. Det var en aften, der overhovedet ingen af os sov. Er I klar? Jeg gider ikke mere. Hørte det? Hørte det? Kom nu. Det kan ikke være rigtigt. Vi skal være bange for den nære. Ja, så vi landede ude på eksamensgangen endnu en gang. Og nu har jeg fanget endnu et offer, som er kommet ud for eksamen. Og vi skal høre, hvordan det er gået. Jeg har lovet min interviewperson her, at spørgsmålene de er ikke lige så svære, som de er til eksamen. Men kom du herhen. Du har jo været inde til eksamen i psykologi, som også er et af de fag, man har på gymnasiet her på handelsskolen. Hvad var du oppe i? Jamen, jeg kom op i omsorgssigt, og stort set bare omsorgssigt og hvordan børnene bliver behandlet. Og det er noget, du åbenbart ved meget om, fordi du fik hvad? Jeg fik 11. Og tillykke med det, det var rigtig flot. Altså, psykologi på handelsskolen, hvad mener du om det? Hører det hjemme på en handelsskole? Jamen altså, det gør det jo i det, du også bruger det meget, både på jobbet, og du bruger det jo også meget til hverdagen. Og det hjælper dig også til at få et bedre billede af, hvordan folk fungerer, både psykisk og fysisk. Så handelsskolen er jo ikke kun for økonomiske fag og for handelsfag. Det er jo, du kan jo lige så godt gå hen og blive læge eller noget andet, altså. Det er jo bare nogle lidt andre fag, man vender sig til. Men I har jo sikkert også andre emner, som går mere ind på arbejdspsykologi og sådan nogle ting, ikke? Jo, vi har blandt andet også arbejdspsykologi som et af hovedemnerne. Og udover det er der også socialpsykologi, og så selvfølgelig de almindelige som Freud og nogle andre ting. Når nu du kommer her, og altså jeg bliver helt nervøs af at stå på den her gang, fordi der er virkelig eksamensspænding og meget sådan en spændt stemning her, hvor at man nærmest mærker elektriciteten her. Men
Når nu du så skal til ind til eksamen, og du scorer 11, så må du kunne holde næverne sådan rimelig i brug. Det vil jeg næsten forestille mig. Hvordan gør du det? Jamen, det ved jeg ikke. Når man kommer herud, så prøver man selvfølgelig at være lidt rolig, men der bliver hurtigt gejlet en stemning op, fordi at man vil jo gerne vide, hvad de andre kommer op i, og man vil også gerne vide, hvad for nogle tricks de har brugt til at få gode karakterer. Så altså, man bliver automatisk gejlet op, og så når man står der og så selv skal ind, så er man egentlig lidt nervøs, ikke? Men altså, lærerne, de prøver at være rimelig søde, og det er de også. De hjælper jer, men hvad er det så for tricks? Du snakker om tricks. Hvad er det for tricks, man skal kunne for at score så højt som 11? Jamen altså, husk de teorier, man skal bruge, og de ting, vi har fået at vide af læreren, som vi skal huske med at lave en dispensation og sådan nogle ting. Hold hovedet klart og sidde og snakke. Bare sådan nogle grundting. Så det. Har du generelt anlæg for at score sådan en rimelig høj karakter? Har det gået godt for dig? Ja, det har gået rimelig godt. Det går rigtig godt, ja. Hvad skal du så bruge det til? Fordi så vil det næsten være ærgerligt at spille så godt et gennemsnit, som du formentlig får. Ja, altså, psykologi ved jeg ikke, om jeg skal bruge til noget præcist, men jeg regner med at skulle ind og læse videre inde i København ved universitetet måske. Har du bestemt dig for, hvad du skal læse? Måske aktuaruddannelsen, som er forsikringsmatematik og økonomi. Så det håber jeg på. Og hvad ender det så ud i af job? Og hvilken funktion tror du? Ved du allerede det nu, hvad du bliver, når du bliver færdiguddannet? Ja, forhåbentlig en lederstilling i et forsikringsselskab. Men nu må vi se, om jeg bliver optaget først. Tak skal du have, og rigtig meget held og lykke også til dig med din fremtid. Vi stiller videre om til Agnete endnu en gang, som sidder klar med en masse spørgsmål lige herude ved siden af på gangen. Trine Ladekarl, du er uddannelseschef for Handelsskolens gymnasieafdeling. Hvad kræver det at få en studentereksamen i dag? Ja, for det første skal man være fagligt dygtig. Man skal have været blandt de bedste i klassen i folkeskolen, og man skal have haft tysk eller fransk, det vil sige andet fremmedsprog, gennem 3 år, før man kan optages i et gymnasium. Og det er uanset hvilken af de 4 gymnasiale uddannelser, man vælger. Derudover så skal man have et mål om at læse videre, fordi det er jo en studieforberedende uddannelse. Og de elever, der vælger handelsgymnasiet, de vælger typisk efterfølgende at starte på Handelshøjskolen Universitetet, læse jura, økonomi, markedsføring, sprog eller på seminarierne, både pædagog- og lærerseminarier. Er der nogen særlige problemer for de unge med indvandrerbaggrund for at gå videre? Min oplevelse er, at de unge tosprog, vi har her på Handelsgymnasiet, de er lige så vidt forskellige som de danske elever. Der er nogen, der er rigtig, rigtig dygtige og flittige, og så er der også nogen, som ikke gør en lige så stor indsats i deres uddannelsesforløb. Der kan selvfølgelig være nogle af de unge indvandrere eller flygtninge, som har et begrænset dansk ordforråd, det vil sige, de taler selvfølgelig og skriver flydende dansk, men nogle af nuancerne har de ikke fuldstændig med, og det kan være vanskeligt. Hvad forventer du så af det nye GI-tiltag, der kommer her? Jeg håber da på, at der er flere unge med tosproget baggrund, som får de kompetencer, der er nødvendige for at blive optaget på en gymnasiale uddannelse. Fordi det er jo en fordel for os alle sammen, at vi får et højere uddannelsesniveau i landet og en meget bedre integration. Nu er det jo sådan, at det er det eneste sted i landet, at man laver det her indslusningsprogram. Men er det sådan, det kun kan bruges her? Nej, det er jo et samarbejde mellem flere forskellige gymnasiale uddannelser og uddannelsesinstitutioner, så det er bestemt for alle. Ja, det er altså ikke kun et projekt, som foregår her i Ishøj. Projektet er startet herude, og der er blevet bevilget en stor sum penge, flere millioner kroner til, at det skal kunne foregå, fordi der er det her behov i Ishøj. Hvorfor foregår det netop her på stedet? Det er jo fordi, at vi bor i et område, hvor der er mange tosproget, og vi har på HHX gudskelov kunne se, at flere og flere tosproget unge også gennemfører en gymnasial uddannelse, hvilket jeg synes er meget positivt. Og derfor er det selvfølgelig naturligt, at de tager sit udspring her i Ishøj og på Handelsskolen. Og det vil sige, at der vil kunne komme elever fra hele landet? Det kan der i princippet, hvis de flytter hertil, men i hvert fald fra vores nabokommuner også. Ja. Vi skal så se, hvad der videre vil ske i vores lille elevproduktion, og det er noget med, at filmen udvikler sig lidt uhyggeligt nu. I vores eget kvarter. Det er nu, vi skal stå sammen. Det er nu, vi skal tage os sammen, så vi sammen konsekvensen af at true vores art. Men hvad skal jeg gøre? Alene er vi sårbare som få, men sammen er vi som en flok chakaler. Det er nu, vi skal stå sammen som en flok chakaler. Det er nu hans tur til at føle sig som et får.
Kom, følg mig. Er der nogen? Jeg troede, at du kunne skjule det, gjorde du ikke. Men vi har gennemskuddet dine ulvestreger. Hvem er du? Vi ved, at du er kannibal. Hvad er det der? Nej! Jo. Er du klar til messen? Domestus carminus corrientus maralemus crinus. Studentereksamen i dag. Ja. Hvad er det, du har været op i? Mediekundskab. Mediekundskab? Ja. Hvordan gik det så? Jeg fik 9, så det er okay. Er du tilfreds med det? Ja, jeg er lige tilfreds. Det ja. Jeg skulle lave en filmanalyse, det gik meget godt, sagde de. Men så skulle jeg også lave en reklame. Det var sådan lidt plat, men jeg fik 9, så det var okay. Tillykke med det. Et 9-tal er flot. Hvornår har du så din sidste eksamen? Det har jeg på tirsdag eller onsdag. Jeg er ikke sikker endnu. Jeg tror, det er onsdag. Det er i IT. Ja. Informationsteknologi. Ja. Er du spændt på det? Ja, det er jeg. Vi har lavet en rapport, som vi så skal forsvare til eksamen. Ja. Og ellers synes du, det er gået godt her med de andre eksamener? Ja, der var lige en, hvor det gik knap så godt. Det var erhvervsret. Det er sådan noget jura, eller det er ikke lige mig, men ellers så gik det okay. Okay, du er tilfreds? Ja. Og det er jeg glad for at høre. Hvad skal du bruge din studentereksamen til? Jeg er ikke helt sikker endnu, men jeg tror nok, jeg vil læse videre. Ja. Det bliver så snart, meget snart nødt til at finde ud af, fordi det er den her måned, man skal søge. Men jeg vil gerne læse videre, og ellers har jeg tænkt på at tage militæret i 2 år. Så frivilligt, fordi jeg er ikke engang dansk statsborger, så jeg kan blive indkaldt til værnepligt. Det er meget godt. Vi kan måske lige fortælle, hvad nationalitet du har som baggrund. Polsk. Du er fra Polen. Ja. Men altså, jeg har tænkt mig at læse videre i hvert fald. Du ved ikke så meget? Nej. Okay, men du skal have tak, Michael, og held og lykke med de sidste eksamener. Ja. Vi skal lige, må gerne blive siddende i øjeblik, og vi skal lige over til Henriette, som står nede på eksamensgangen, og høre Henriette, om der er sket noget siden sidst. Ja, jeg har lige fået kontakt med Stefan, som også er kommet ud og været op til idrætseksamen her i dag og afsluttet både den praktiske del og den teoretiske del. Og det, jeg kan sige, det er, at Stefan han har fået 8, så også tillykke til dig. Det er jo flot. Du fik 7 i den teoretiske del, er det rigtigt, og så 9 i den praktiske del, og det giver så et 8-tal. Flot 8-tal. Ja. Stort 8-tal fik du at vide oven i købet. Men det, jeg kunne tænke mig at snakke med dig om, Stefan, det er, nu har du gået her på handelsskolen i 3 år, er det korrekt? 2 år. Og er ved at afslutte din uddannelse her, din ungdomsuddannelse. Og hvordan har de 2 år været? Jamen altså, det har været 2 gode år, synes jeg. Gode kammerater og et godt miljø på skolen i det hele taget. Hvad nu, hvis der ikke havde været den mulighed for at vælge idrætslinjen, som altså for mange unge mænd, så er det jo en god udfoldelsesmulighed. Havde du så været elev her på handelsskolen? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg havde. Ja, men min vennekreds, den ligger faktisk i Køge, så jeg tror, jeg havde gået på Køge handelsskole, hvis det var. Der ikke var de idrætsmuligheder. Er det en mulighed, man kun finder her i Ishøj, så her i, hvad skal man sige, her i nærheden, at man kan gå på idrætslinje? Ja, det tror jeg nok. Jeg ved ikke, om det ligger i Tostrup faktisk, men det ligger lige her, tror jeg. Ja. Hvad satser du på i fremtiden, nu du er færdig med uddannelsen her? Er det inden for idrættens verden, eller går du videre i noget boligt? Eller hvordan ser din fremtid ud? Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtig nu. Men jeg spiller fodbold nu, ikke? Og jeg ved ikke, hvad det bliver til. Så langt har jeg ikke tænkt frem nu. Så lige nu så handler dit liv altså primært om fodbold? Ja, rent faktisk. Ja.
Så kunne man godt forestille sig, hvis nu der ikke var, jeg ved godt, jeg spurgte dig lidt om det samme lige før, men hvis nu der ikke havde været mulighed for, at du havde spillet fodbold her, havde du så bare gået ud af uddannelsessystemet og så spillet fodbold i din fritid, eller hvordan havde det set ud for dig? Jeg synes, det er vigtigt med min uddannelse, ikke? Så jeg havde nok taget handelsskolen et andet sted. Men også fordi jeg bor i Greve, så der er gode transportmuligheder og det hele. Men hvordan synes du, at altså selve Ishøj Handelsskole er som sted at gå i skole? Altså når man tænker sådan både på det fysiske miljø, nu snakker du om, at du er glad for kammerater, men selve stedet? Jamen altså, det er et fedt sted. Altså, der ligger mange ting her i nærheden. Der ligger Ishøj Center, hvor man kan gå ind og købe alle mulige ting. Og, jamen, der er gode forhold her. Der er gode klasselokaler, der er gode computer og det hele. Der er alt, hvad man skal bruge. God kantine. God. Du sagde ikke gode fester, men det er der sikkert også. Tak skal du have, Stefan. Nu skal vi videre, og vi skal ud og snakke med de to elever, som Agnete sidder og skal interviewe i øjeblikket, som har lavet filmen, filmen, som vi netop har set en del klip fra. Så værsgo til Agnete. Özcan Badaghi, du er indvandrer med tyrkisk baggrund, er født og opvokset her i Danmark. Og du er midt i at tage en studentereksamen? Ja. Ja. Hvor mange eksamener mangler du? Jeg mangler to eksamener. En i morgen og så en på onsdag. Hvordan er det gået så vidt? Det er gået fint, at jeg har fået 10-tal og 2-8-tal. Åh, det lyder flot. Så det er okay. Ja. Hvordan har nerverne det? De er nogenlunde rolige. Ja, og det er da godt. Har det været hårdt, synes du, at komme hertil? Ikke specielt. Nå. Det har været okay. Okay. Der har kun været en eksamen, jeg har været bange for, det er erhvervsret. Det var hvilket? Erhvervsret. Erhvervsret? Ja. Det synes du var svært? Ja, det er det eneste. Ellers har det været okay. Ja, så det har ikke været så hårdt, som du måske frygtede at gå i gymnasiet? Nej, jeg var rimelig bange for det her for 6 måneder siden. Men ja. Det er ikke også så svært, som jeg havde regnet. Eller som jeg troede. Okay, ja. Så du er måske ligefrem glædelig overrasket, eller? Ja, det vil jeg sige, ja. Ja. Hvad vil du bruge din studentereksamen til? Jeg vil meget gerne læse på noget, der hedder HA-DAT. Hvad hedder det? HA-DAT. Det hvad betyder det? Det er en ny linje, der er inden for Handelshøjskolen. Der er en blanding af datalogi og så økonomi, ikke? En blanding af datalogi og økonomi, hvad kan man bruge det til? Jamen, du kan blive underviser inden for IT, kommunikation osv., og inden for finans og økonomi, ikke? Ja. Så kan du så læse, så kan du så tage en overbygning, som kant mærke dig, kant IT eller noget, ikke? Er du begyndt at søge til dit videre forløb? Ja, det skal jeg her i dag. Det skal du her i dag? Ja, så skal jeg udfylde ansøgninger, så får jeg svar efter en måned siden. Ja. Du har sikkert mange venner med indvandrerbaggrund. Er de alle sammen i gang med at tage studentereksamen? Ikke alle sammen, men jo. Der er nogle. Ja. Har du et råd, du vil give til de unge indvandrere, som ikke er gået i gang med en gymnasiel uddannelse? Ja, prøv det. Det er ikke så svært, som man skal tro. Så længe man følger med i timerne, så skal man gå. Så du mener, at hvis man møder op, så er det ligefrem nok at møde op, eller hvad? Altså, du skal selvfølgelig deltage i timerne, men altså, hvis du følger med i timerne og lytter, jamen, så er det i hvert fald nok til, at du kan være klar, tror jeg. Ja. Så. Har du hele tiden vidst, at du ville i gymnasiet? Ja, mere eller mindre. Ja. Det har været sådan ret bevidst, kan man sige, ikke? Ja. Så, mere eller mindre, ja. Ja. Du skal have held og lykke med dine sidste eksamener. Tak for det. Og god fornøjelse med det hele fremover. Ja, og nu skal vi så videre til filmens slutning. Og den her film skulle ende lidt uhyggeligt, så lad os nu se, hvad der sker i filmens slutning. Jeg kan også med ham der nærende der. Det er godt, vi har en som mig, som det var. Det er godt, at han var ristet i forvejen. Han smager sgu meget godt for en fejlfar at være. Ja, hey, hvor blev ham der? Æg. Han er ude at køle af.